Hvem er den bedste til at bygge mellem Shadys og jeg? I dag skal vi lave en byggekonkurrence, men den ene af os bliver begrænset på blokke og skal bygge som en noob. Mens den anden får alle blokke og dermed bygger som en pro. Men hvem kan bygge det fedeste, og kan nooben vinde over proen? Glad til at se resultaterne, de er det hele værd. I hvert fald, hvis du nyder alle mine videoer, så husk at trykke subscribe, det er helt gratis. Derudover så har jeg mit helt eget merchandise ind på coolmerch.dk, så tjek det ud i dag, du vil i hvert fald ikke gå glip af det. Vi kører det fedeste marts udsalg. Så skynd dig at tjekke det ud lige efter videoen. Shadys, du skal gætte, hvilken blok jeg har i min inventory. Enten er det en diamantblok eller en jordblok. Og hvis du gætter det forkert, så skal du bygge som en noob i dag. Okay. Ja. Jamen Jakob. Ja. Jeg er jo næsten sikker på, hvilken blok du har i din inventory. Og hvad er det for en blok? Det er ingen af dine. Nej, Shady. Altså, det er en af de to. Du er nødt til at gætte det. Jakob, ja? Jeg gætter på en oak plank. Altså, Shady, vil du bare gerne tabe? Vil du gerne bygge en noob? Jakob, du sagde, at jeg skulle gætte, hvad der var i din inventory. Ja, enten en jordblok eller en diamantblok. Okay, så hvis jeg gætter på diamantblokken, hvad sker der så? Jamen, er det dit endelige gæt? Ja. Jamen, det er forkert. Jeg havde en jordblok, og derfor så skal du bygge som en noob i dag, og må kun bygge med brune blokke. Det er løgn. Og så må jeg simpelthen bygge med alle blokke. Så vi skal simpelthen se, hvem der kan bygge det fedeste fængsel i dag med de her blokke. Skal vi bygge fængsel blok? Med brune blokke? Hvad? Ja. Yeah. Det bliver så godt. Det er bogstaveligt talt umuligt. Oh my god. Held og lykke, Shady, med brune blokke. Nej. Og vi skal simpelthen starte nu. Og jeg starter en timer på 30 minutter. Vi er simpelthen i gang. Og hvad for nogle blokke skal jeg starte? Vi kan 3, det er brune, ikke? Jo, det er det. Spruce er i hvert fald... Oak er det også. Er okay. Altså, ja, loksene er. Ja. Okay. Det er lidt spændende, hvad du finder på. Men jeg ved i hvert fald... Jeg ved i hvert fald, hvad for nogle blokke jeg skal starte ud med. Lad os se her, der. Hvad skal du starte ud med? Jamen, fortæl, Jacob. De helt gode blokke. De dyre blokke, ikke? Altså, ja. Jeg har også dyre blokke her. Det er fint. Men, okay, det tror jeg ikke, du kunne bygge med. Hvad er det for nogle... Jo. Nå. Og jeg tænker også, jeg kan tage noget sponge. Det er noget også flot. Sponge? Åh ja, okay. Så sådan, måske en wet sponge må du gerne bygge med. Nej, også en normal sponge. Nej, kun en wet sponge. Hvad? Okay, fint, jeg tager en så skal det, fordi så drøber det ned, så er din bygning utæt. Det er jo genialt. Det gør det ikke sjovt, Jacob. Det er totalt tavligt, det der. Så det er lidt spændende om, hvad folk siger egentlig. Hvad for en bygning er fedest? Prøv at tænk, hvis du bygger noget pænere end mig. Prøv med bare på, jordblokke bare og alt muligt. Med mig, Jacob. Jamen, det er jo... Du tabte jo, Shady. Altså, du skulle bare vælge den rigtige. Det er jo ikke min skyld. Jamen, det kan jo være, der er nogen, der har med lidenhed med mig, fordi jeg bare bygger ud af dirt. Jamen, det er også synd for dig, Shady. Det er det ja, altså lidt. Ja, jeg er enig. Men... Jeg synes også, det er synd for mig. Men desværre. Altså, det kunne jo også have været mig. Og... Hvad er det også for en challenge at give? Hvad mener du? Det er jo en virkelig god challenge. Nej, okay, jeg synes ikke, det er en god challenge. Jamen, prøv at tænk, hvis du faktisk vinder over mig, ikke? Ja, så altså... er det ret sejt. Ja, det ville være ret sejt. Så, altså... Ja. Yeah. Jeg ville synes, det var en ret fed challenge, ja? Men tænk, Jacob, så bliver hvad er rigtig chancen, udfordret. For jeg lige vinder over dig? Den er da ret stor. Altså, jeg er jo ikke særlig god til at bygge. Eller? Vi plejer altid at bygge nogenlunde lige. Nej, du siger altid, du vinder imod mig jo. Ja, det gør jeg også, men altså, det er stadig tæt på hinanden. Du nå, okay. jeg glæder mig i hvert fald til at se, hvad du finder på, fordi det er godt nok en svær udfordring. Og jeg synes, det er ret fedt, at du altså kun vil bygge med de blokke. Yeah. Og især, altså, hvordan vil du lave dit fængsel sikker, Shady? Altså, okay, hvor sikkert skal det være, Jacob? Altså, det er jo sådan lige et spørgsmål. Det er jo det. Altså, det er jo, hvor sikkert du gør det. Altså, man kan sige, hvis du ikke kan komme ind i mit fængsel, så er det jo ret sikkert. Det er rigtigt. Yeah. Men altså, jeg tænker mere, altså, et fængsel skal jo være sikkert i forhold til fangerne, og ikke sikkert sådan udefra. Altså, det er jo ikke en sikker base, men det skal jo være sikker for de indsatte. Ja, men den er også meget sikker, min. Allerede. Er den det? Allerede? Wow, okay. Altså, hvor langt, eller hvor stort har du bygget dit? Jeg er i gang med at lave porten ind og sådan noget. Så det er... Porten? Ja. Du ved, der kommer jo som regel fængselbusser ind med de indsatte og sådan noget. Ja. Ja, det gør det også her. Det gør det også der. Ej, ja, det sejt. Hvad er det så? Er det en jordbus, der kommer kørende ind?
Det er ikke en jordpuds, nej. Nå, ikke, okay. Og det kunne ellers have været mega sejt. Det er flyvemaskiner, der kommer ind. Flyvemaskiner? Wow. Yep. Okay. Det er altså... helikopter. Man bliver flået til det fængsel, fordi det er eksklusivt. Nej. Det er det mest værdifulde fængsel. Altså, som fange, så tror jeg i hvert fald, alle vil ønske at komme derover, hvis det er ud af jord. Det tror jeg også. Ej, jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad du har fundet på. Åh, ja, det her, jeg det bliver mig så godt. Til at se dit. Hvad mener du? Hvorfor det? Det er bare, fordi jeg føler lidt, at det her, det er totalt unfair challenge, Jacob. Jamen, jeg kan jo ikke gøre for, at du valgte forkert, Shady. Det kunne have været mig, der havde endt i den situation. Men jeg gættede ikke engang på nogen af dem. Jeg gættede på en oak plank. Jamen. Og jeg er sikker på, at du havde den i din inventory. Du snød her meget. Ej, okay. Det havde jeg altså ikke. Og ellers så må folk gerne sige det i kommentarfeltet, hvis at, jeg snød. Men det gjorde jeg ikke. Jeg havde en af de blokke jo. Ja, du jeg så følte, mig, du snød. Du så mig selv tage den frem. Ja, men det er jo ikke svært. Vi er kreativt jo. Altså, du kan bare tage den frem. Nå, hej. Yes. Det kunne jeg aldrig finde på. Det snyder aldrig, Shady. Det snyder aldrig. Nej. Altså, hvis der er nogen af os to, der snyder, så er det jo altid dig. Du snyder jeg altid. Jeg har set en hel periode på din kanal, hvor det hed alle dine videoer, det var sådan noget, hvor du snød festtaben i byggekonkurrencer. Hey. Det passer ikke. Det er ikke, men altså, det er nogle ret fede videoer. Det må jeg sige. Okay, så kommer der en total shout-out dertil. Total fede videoer, helt sikkert. Okay, jeg har vilde idéer nu. Jeg har rigtig vilde idéer. Har du vilde idéer allerede? Mhm. Okay. Yep. Og det her, det kommer du ikke til at kunne overgå. Hvad? Jeg kan ikke præcis det, jeg sagde. Hvad er Shady Moon i gang med? Jeg er i gang med at bygge et fængsel, Jacob. Hvad er du i gang med? Jeg overvejer at bygge et fængsel, men jeg ved det ikke helt. Burde man bare bygge et fængsel? Hvad snakker du om? Det kunne godt være, at man burde lade være med det, og så bare bygge noget andet fedt. Måske bygge et jetfly, eller... Okay, luksusfængsel. Ja, det bliver ret luksus. Okay. Jeg tænkte umiddelbart, at der skal være jacuzzi herinde, og... Alle sådan nogle ting. Jacuzzi? Du kan få lov til at bruge wet sponge, så jeg tænker, man kan bade i wet sponge. Ej, hvor smart. Okay, du har gennemskuet, eller du har lige gennemtænkt. Det er en tand mere end mig. Ja, det har jeg i hvert fald. Men det er også fordi, at jeg er jo vant til at bygge med sådan nogle her blocks, Jacob. Mm. Det er jo faktisk det, jeg bygger med normalt, når jeg bygger maps. Jordblokke? Ja, det er jordblokke. Ja, okay. Jamen, ved du hvad, så skal du faktisk overhovedet ikke klage over, at du har det, som du nu har. Altså med de blokke. Så det er jo, det er jo en fordel. Jeg kan klage. Jeg Hvorfor? Føler meget godt, jeg kan klage. Du siger, at du er professionel til at bygge med jordblokke. Jeg kan ikke se noget der. Så, altså... Det var en joke, Jacob. Jeg er ikke god til at bygge med jordblokke. Nå, okay. Så du prøver bare at gøre mig bekymret. Er det det? Ja, det burde du også være. Altså, jeg synes faktisk, helt ærligt. Ja. Det, jeg har bygget til videre, det er ikke grimt. Nej. Okay. Det er faktisk ret pænt, det jeg har bygget. Spændende. Altså, jeg vil nok... Fra en 1-10 vil jeg nok vurdere det i hvert fald 3. En 3'er? Det er altså også ret godt. Det er ret godt. Altså i forhold til, at du bygger jo som noob, ikke? Jeg bygger som en pro, men med noob blocks. Nå, er det sådan? Ja, jeg er jo pro, altså. Okay. Så forstår jeg. Du er pro. Man kan sige, du det er faktisk bare mere talent, at jeg bygger med noob blocks. Men det er rigtigt. Men bygge noget, der er mod dig. Altså, du har brug for at bruge de rigtige blocks, jo. Nej. Det tænker jeg, at det er sådan, man tæller den. Er det sådan, man tæller den? Jamen, det er jo... Jeg har jo ikke brug for det. Ved du hvad? Jeg har brug for det. Okay. Hvis folk synes, at vi skal prøve at gøre det omvendt, hvor du bygger som en rig, og jeg bygger som en noob, eller en fattig, så må I jo skrive det nede i kommentarfeltet, og så må det jo ske. Altså, så må vi jo lave en lille revanche. Men altså, hvis du vinder den her, Shady, så har vi jo ikke brug for det. Nej, præcis. Så har jeg vundet det hele, Jacob. Så behøver vi slet ikke tænke på mere. Nej, men det vil jo også være ærgerligt. Så er du ikke, har du ikke brug for en revanche. Men det er jo derfor, jeg vinder. Derfor? Jeg vinder. Okay. Ja, det gør jeg. Og det er fordi, med, at jeg er... Med våde svampe. Men du skal tænke på, du har lagt dig op mod nok verdens bedste bygger med jordbloks. Jamen, jeg forstår ikke, hvor... Der har du lavet en fejl. Hvordan er du blevet verdensmester til at bygge med jordblokke? Altså, det er det mange bare en titel, øvelse, du har givet dig selv? Jeg tror, mange års øvelse. Jeg tror altså, det er en titel, du har givet til dig selv, Shady. Nej. Det tror jeg virkelig. Nej, det er det ikke.
Nej. Fordi sådan nogle titler giver man ikke sig selv. Det er konkluderet af sådan nogle fra Guinness rekordbog. Ja, og hvem er en del af den sådan fagjura, der kan bestemme, at det er lige det? Shady, han er bare den bedste til at bygge med jord. Hvem siger det? Hvem er det, der står bag det? Er det festaben? Nej, det er ikke festaben. Det er ikke lige festaben. Hvem kan det så være? Det må være... Men jeg er sikker på, festaben, han vil også være rigtig god til at vurdere det. Ja, okay. Det med den... Det er svært. Ja, det er nemlig svært. Okay, jeg tror faktisk, at mit fængsel er ved at være færdigt nu. Hvor langt er du nået med dit? Ja, det er lige nok. Jenny, hvad er det der for noget at sige? Er det for at bekymre mig, eller hvad? Nej, jeg mente det. Okay, det er jo for vildt. Altså, jamen, det er jo, men det er jo fordi du bygger jord. Det er jo begrænset, hvor stort det kan være. Altså. Jamen, er det overhovedet sikkert, så? Altså, det er nægter jeg nærmest at tro. Du kan ikke komme ud af en celle, hvis du først kommer derind. Okay, det lyder for sindssygt. Altså, det er ret sindssygt. Sådan overhovedet ikke? Sådan overhovedet ikke. Altså, det er fuldstændig umuligt at gøre. Det lyder for vildt. Jeg tror nærmest ikke på det. Jeg forstår det ikke. Altså, det der med ikke at tro på mig, det er noget mærkeligt noget. Jamen, Shady, du har det med i byggekonkurrence. Og sige en masse. Og sige, at du er foran og alt muligt. Og så lige pludselig, så bliver du bare presset. Løgn, så kommer du under pres. Det er da rigtigt. Det er jo mega rigtigt. Du siger alt muligt, og så lige pludselig, så panikker du til, når alarm er ved at sige, at vi er ved at være slut. Altså, okay, det passer overhovedet ikke, det der, Jacob. Det er jo løgn, det du siger der. Nej. Jeg er altid helt færdig med mine byggerier, når alarmen går. 100% færdig. Ja, er du nu helt tilbage? Jamen, der er 20 minutter endnu. Så, okay, der er jo masser af tid. Jeg troede lige, jeg skulle til at sådan tænke over, hvor hurtig jeg var. Overhovedet ikke. Nej. Jeg har masser af tid nu. Okay, masser af tid endnu. Yep. Det er altså lidt vildt. Bare være så kølig, og bare have så god tid. Altså, jeg har lige bygget min parkeringsplads herude. Ja. Med helikopterplads og det hele. Smart. Yep. Helikopterplads. Ja. Jeg har tænkt på det hele. Det er jo et vildt fængsel, jeg er ved at bygge. Det er lidt i modsætning til dig, kan man sige. Nej, men det er ikke er det i modsætning til mig. Altså, mit er jo bare det bedste. Bedste fængsel, ikke? Bedste fængsel. Ja. Så er det særlig meget i modsætning? Jakob bygger et hestefængsel, det er det, han siger. Det bedste, fordi at... se det. Det tror jeg ikke lige. Jakob, det er ikke et hestefængsel, altså, du skal bygge. Altså, har du... Altså, jeg tror ikke, du er en hest. Altså, sådan... Hvis jeg smed en hest ind, så ville den nok have lige så stor chance for at slippe ud som dig. Det er måske meget rigtigt. Okay. Jamen, er det sådan, vi kører, Jacob? Jamen, jeg tror, den er rimelig sikker, den her, det her fængsel. Ja, det tror jeg ikke. Nå, det tror jeg du ikke. Måske kan den holde på et par heste, men ikke et par heste. Ikke en shadies. Nå, okay. Nej. Der er ingen chance. Nej. No chance. Bum, bum, bum. Det må være en fin indgang at have. Ja. Og så skal jeg have nogle stairs, og jeg skal have... det skal være sådan en total luksusindgang, jeg laver her. Luksusindgang? Der kommer til at være folk, der gerne vil ind, bare på grund af indgangen. Altså, de kommer til bare at stå på række og tænke... Okay, det lyder for mærkeligt. Så folk vil gerne i fængsel for at bare kunne se indgangen, men... I mit fængsel vil de gerne, ja. Det ville da være mærkeligt, hvis folk ville i fængsel bare for at se indgangen. De skal jo tænke, fængsel. Og så vil de jo... Hvad? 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 Det er fordi, du sagde, nej. Okay, så begynder du bare at synge. Men det er fordi, jeg lige tænkte på den sang. Ja. Jamen, det er sådan en god sang. Den har altså sådan en god rytme til lige at starte. Jamen, giver du lige et show, eller hvad? Nej. lige i dag, Jacob, jeg tror, stemmen den er faktisk godt. Jamen, det virker den er lidt hæs. Jamen, jeg kan godt høre det. Ja, det fungerer ikke. Sådan, jeg kan godt høre sådan lidt sådan undskyldninger i din stemme. Sådan, det er ikke undskyldninger. Nej. Nå, okay. Undskyldninger, det har jeg ingen af. Nej. Kommer ikke. Nej, selvfølgelig ikke. Aldrig. Nej. Aldrig i livet har jeg haft en undskyldning. Aldrig nogensinde. Nu skal jeg lige sige her, fordi jeg kunne godt tænke mig en lille kald på her.
Okay, og så gør vi sådan her. Lidt tag på. Ja, ja, det her, det bliver så godt. Lidt tag på? Skal du have tag på? Altså, det her fængsel, ikke? Det bliver så topsikkert, at der kun kan være én fange i det her. Altså, i mit fængsel, Jacob, der kommer man til at kunne se ud af taget. Der kommer ikke tag på. Det er da lidt mærkeligt. Synes du ikke, det er shady? Nej, du skal jo kunne straffe folk. Altså, de skal jo kunne... De skal jo kunne få frisk luft. Jeg troede lige, du sagde, at folk ønskede at komme ind i dit fængsel, og nu skal de straffes. Ja, altså man ønsker at komme ind i fængsel, fordi det er så flot, ikke? Ja. Men altså, selvfølgelig så er det jo ikke, altså, fordi det er en god ting at komme i fængsel. Nej, det er aldrig godt at komme i fængsel, men altså, det er jo bare lidt modsætningsvis. Er det ikke det? Det lyder lidt for mærkeligt. Nej. Jeg har fuldstændig kontrol over fangerne på den måde, som jeg vælger at lave mit fængsel. Og det er det vigtigste. Hvorfor bruger du lava over dig, Jacob? Jamen, jeg kan jo bruge alle blokke. Hvad kan du? Nej. Kan du ikke bruge en lava-blok? Nej. Kan du faktisk ikke? Så tror jeg lige, vi stopper der. Ej, det var uheldigt, Shady. Det var faktisk lidt uheldigt. Men altså, lava, det er jo ikke, fordi det er så sikkert igen. Altså, jeg tænker, jeg vil aldrig nogensinde bruge lava. Nej, det vil du ikke. Nej. Aldrig i mit liv vil jeg bruge lava-blok, fordi det er bare ikke pænt. Nej, men det ville jo også være skørt, hvis du gjorde, fordi du har jo ikke adgang til lava-blokke. Stop! Så det ville jo være mærkeligt, hvis du faktisk havde brugt det. Ja. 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 Ja, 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 ja. Så siger jeg det, Jacob. Ja, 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 ja. Og så skal vi selvfølgelig... Lige. Det er jo perfekt, det her. Bam, det er perfekt, Jacob. Jamen, ikke noget, Teddy. Jeg laver bare lige en masse parkeringspladser her. Masse parkeringspladser? Ja, altså, har du måske parkeringspladser for dig? Nej, det tænker jeg nok ikke. Det har du ikke. Jo, det har jeg faktisk. Oh. Jamen, det er en ommer, Shady. Det bliver en. Ja. Jeg har flottere parkeringspladser. Jeg har helikopterplads, okay? Altså, ud af jord, eller hvad? Hey. Nej, altså, mine parkeringspladser, de er lavet ud af crafting tables. Okay. Ud af crafting tables? Ja. Vildt nok. Hvad er der galt med det? Jamen, det lyder bare spændende. Jamen, jeg glæder mig helt vildt til at se, hvad du får bikset sammen. Gør altså, virkelig. Det er et fængsel, jeg er ved at lave. Nå, er det alligevel et fængsel? Det er det. Og det er et flot et af slagsen. Nå, okay. Mm-hmm. Nu er vi at tilføje guld herinde. Ja. Ja, jeg bruger nemlig ikke bare dødt guld. Nå, okay. Hov, du bruger måske brun carpet. Er det det? Åh, det var ellers et godt bud, men nej. Nå. Jeg håbede lige, at jeg gav det rigtigt. Nej, jeg bruger kun kvalitet herinde, Jacob. Og hvad er kvalitet ved dig? Det er det vildeste af det vildeste dirt-kvalitet. Ja. Kan jeg godt fortælle dig. Okay. Vi snakker coarse dirt og alt sådan noget. Top-kvalitet. Okay. Coarse dirt. Hvor lang tid er der tilbage egentlig? Jamen, der er hele 13 minutter endnu. 13 minutter til at bygge... Jamen... Jeg kunne gøre det på et halvt minut. Hold da op. Ja. Så må du jo være vildt dårlig, hvis du kan gøre det så hurtigt. Nej, okay, har du brug for så lang tid for at bygge et fængsel? Nej. Det kan jo altid blive federe. Det føler jeg ikke. Hvis man bare har fantasien på det rette sted, så kan man jo bare blive ved med at bygge jo. Ja, jeg føler, at man bliver færdig med et fængsel. Og man kan jo ikke bruge sådan flere år på at udvikle fængsel. Man er jo nødt til at kunne sætte nogle fanger ind. Ja, men du kan da altid lave det bedre og vildere og sådan noget. Ja, men så er det jo renovation undervejs. Altså, det er jo ikke fordi, at man starter ud med det. Nå, okay. Ja, lige præcis. Okay, sådan der. Okay, det er faktisk en god størrelse fængsel, jeg har mig her. Og så har vi lige derinde. Det er faktisk ganske udmærket. Jeg kunne godt overveje at... Ej, okay, jeg burde nok begynde at indrette det lidt. Ellers så bliver jeg ikke færdig. Ej, har du ikke indrettet det endnu? Nej, Shady. Det er da ikke for godt. Det er da overhovedet ikke for godt. Det er ikke så godt. Så har vi lige... Og der... Ja. Og så skal vi... Flot. Nej, bliver det er det flot? Godt, det her. Okay. Det bliver så flot. Det bliver flot lige frem. Med de blokke. Super duper flot. Yep. Lige præcis med de her blokke. Fordi at de blokke der, de er nemlig også super flotte. Nu skal jeg lige tænke mig lidt om. Fordi hvad kan man bruge af nogle seje slabs? Man kan bruge spruce slabs. Yes! Men det er jo... Altså, jeg tror faktisk, du bliver virkelig overrasket over, hvor flot det her faktisk ser ud. Ja. Altså, jeg vil selv sige, at nu er jeg ikke længere på en 3'er i vurderingsskala. Okay, hvad er du så på? Nu snakker vi en 2'er. Ah, okay. Ja, så det er jo godt, kan man sige. Ja, det er jo rimelig god fremskridt.
Ja. Det er meget godt. Men jeg kan ikke så godt lide, at der stadig at der ikke er sådan super lang tid tilbage. Nå, bare, er du ved at blive... Nå, se, prøv at se. Det var det, jeg sagde. Shady, så bliver du lidt presset nu. Nu kommer vi lidt tættere på, ikke? Så, presset, så kan du godt mærke det. Jeg er ikke presset, okay. Jacob. Altså, sådan noget bliver jeg ikke. Nej, det gør du ikke. Nej. Selvfølgelig gør du ikke det. Bare ikke presset. Nej. Overhovedet altså, ikke. Nej, hvad snakker du om? Presset mig? Nej. Ej, det her, det bliver vildt godt, Shady. Ja, det gør. Gør det det? Også med dig? Det gør det jo, ja. Ej, jeg glæder mig sindssygt meget til at se det. Men Shady, altså... Hvad er der ikke noget, vi har glemt at sige egentlig? Fordi vi har glemt at sige, at folk skal gå ned og trykke på like-knappen, Jacob. Trykke på like-knappen? Og det må de faktisk også meget gerne. Men, Shady, jeg har en ting på min kanal, hvor vi laver et hemmeligt ord for hver video. Ikke? Ja. Så jeg tænkte lidt, at vi skal have fundet på et hemmeligt ord, som folk nede i kommentarfeltet skal skrive. Ikke? Okay, jeg har et godt ord, Jacob. Ja. Vil du høre det? Nej, ikke endnu. Okay. Jeg tænker, når vi har nået lidt længere. Der er 9 minutter endnu. Men så tænker jeg, at vi finder på et eller andet. Ja, det kan så vi godt. Så du sige. Kan lige gemme ting. Hvorfor er det for achievements? Det ved jeg ikke. Der var lige monster i nærheden. Så det tager vi lige med. Du er ved at lave monster, som skal beskytte dit sted. Simpelthen. Det ved jeg ikke, men som jeg kan. Det synes jeg faktisk er lidt mærkeligt at gøre. Er det mærkeligt at gøre? Det er da smart. Jeg ved ikke, hvad du skal bruge monstre til. Altså, det er jo dårligt. Dårligt for hvad? For miljøet. For miljøet? Monstre? Yeah. Det er da har man monstre i sit hus måske? Det har man nej, ikke i sin lige virkelighed. Selvfølgelig ikke. Har man topkriminelle i sit hus? Nej, det har man i hvert fald. Okay. Har du ikke topkriminelle i dit hus, hva'? Hvem skulle det være? Det ved jeg ikke. Det ved jeg da heller ikke. Det er da noget mærkeligt noget at sige, om man er topkriminel. Nej, Shady. Man kan aldrig vide, Jacob. Man kan, altså, der er jo altid nogen, der gemmer på nogle hemmeligheder, ikke? Ja, det lyder lidt for... 9 minutter tilbage? Jo, 9 minutter tilbage. Er det stadig 9 minutter? Ja, det er 8,5 nu. Er det okay? Nå. Er det, Shady? Nå, okay. 8,5? Ja. Jeg tror, Jacob, kan du lige slappe af? Jeg tager lige en lur. Tager du en lur? Ja, fordi det her, det er simpelthen, det er næsten for nemt, tror jeg. Det er det for noget? Jeg har det så nemt herovre. Okay, hvis det er lidt pilet, hvis du faktisk taber, Shady. Så har jeg ikke ret i det? Jeg taber altså, ikke. Taber ikke? Nej. Jeg glæder altså, mig. Hvis jeg taber det her, så er der noget helt galt. Så tror jeg, så er du snydt. Hvordan kan jeg snyde en byggekonkurrence? Det kunne du sagtens gøre. Nej. Jeg kan ikke snyde. Han har allerede brugt zombier og sådan noget. Jamen, er det snyd? Det tror jeg vist ikke. Jeg vil sige, at det er hermed snyd. Okay. Hvordan kan det... Jeg forstår det ikke. Hvordan det kan være snyd. Overhovedet ikke. Nej, det siger du. Jeg prøver bare at lave den bedste base. Simpelthen. Hvem så skulle have troet det? Du skal lave det om. Hvorfor det? Kan jeg lave fordi det om? Det her ord, det kommer du ikke til at overgå med det, du har bygget. Det er i hvert fald helt sikkert. Tror du virkelig ikke? Nej, det tror jeg ikke. Åh, jeg kan sætte painting op. Det må jeg godt. Painting op? Ja. Ja. Hvem har ikke paintings i deres fink? Det er i hvert fald lidt specielt, må jeg sige. Nej. Men hvad er det så for et billede, du er i gang med? Jamen, det er et maleri. Jeg tegner dig, Jacob. Tegner du mig? Okay. Jeg tegner dig. Det er det, jeg er i gang med. Altså, det bliver spændende. Mere og mere spændende. Ja. Altså, jeg vil gerne vide, hvor lang tid der er tilbage. Fordi vil du gerne vide det? Ja, der er 6 minutter. 6 minutter tilbage. Jeg vidste bare, at du ville blive presset. Når vi nærmede os. Nej, selvfølgelig ikke. Nej. Nej. Altså, jeg tror ikke, du har hørt mig presset nogensinde. Det tror jeg ikke, du har. Okay. Fordi når jeg er presset, så kan jeg løbe derfor, så verden vil eksplodere omkring mig. Men det er den ikke lige nu. Så har jeg aldrig hørt dig være presset. Hvornår er du meget presset? Jamen, jeg er aldrig så presset igen. Nå, okay. Så du har... Det lyder ret fedt, faktisk. Aldrig nogensinde være presset. Jeg synes lige, at Shady har snakket om en helikopterplads. Ved du hvad? Jeg tror, det er også lige, man selv skal have. Har du tænkt dig at kopiere mine idéer, Jacob? Nej. Hvad er det, aldrig finde på. Er det de snuderi, det der? Prøv, jeg sagde jo bare, at jeg var i gang med at lave en parkeringsplads. Og så lavede du en parkeringsplads, og nu laver jeg en helikopterplads. Jeg har lavet en helikopterplads. Ja? Jeg har ikke lavet nogen parkeringsplads. Hvad var det så, du var i gang med? En helikopterplads. Pelikan. Simpelthen en pelikan. Det var det, jeg var i gang med. Okay. Ja.
Det er imponerende. Tak. Jeg glæder mig til at se din pelikan. Tak. Jeg glæder mig også til at se den. Glæder du også til at se den? Nå, det er de her 6 minutter, det går på det. Ja. Det er vildt nok, der er 6 minutter tilbage. Altså, kan vi ikke bare slutte den nu måske? Altså, du er virkelig selvsikker, men samtidig så kan jeg bare mærke panikken i dig. Det er meget specielt. Sådan, jeg perioder. Jeg bygger bare lidt hurtigt. Altså, det er fordi, jeg panikker. Nej. Det kunne du aldrig finde på at være. Nej. Sådan. Okay, så er det der færdigt, ikke? Og så tænker jeg... Hvad sker der? Jeg har ikke noget, Jacob. Ikke noget. Ej, jeg sidder lige nu og tænker, hvad mere jeg har lavet. Er der flere detaljer, man lige burde... Ja, der er så mange detaljer, du burde prøve i dit fængsel, Jacob. Fordi jeg kan godt se på det, at det er godt nok ikke færdigt derovre. Wow. Snyder du lige nu? Jeg har ikke lavet nok ting endnu. Ej, Shady, du snyder vel forhåbentlig ikke. Sidder du og kigger med? Smugkigger du? Nej, jeg vil aldrig nogensinde snyde mod dig. Okay, hvis folk har opdaget, at Shady han snyder eller et eller andet, så skriv det lige ned i kommentarfeltet. Jeg tror vildt nok, du vælger at snyde, Shady. Ellers. Jeg vil aldrig nogensinde snyde. Og slet ikke mod dig, Jacob. Der vil jeg være venlig altid. Ja, okay. Okay, altså mit problem er lidt, jeg kan ikke rigtig sætte noget. Jo, jeg må godt sætte fakler. Altså, hvor lang tid var det, der var tilbage nu? Jamen, der er hele 2,5 minutter. Okay. Nå, okay. Det er fint. Okay. Det passer mig super. Det passer meget godt. Okay. Yes. Jeg behøver godt at høre, ikke mere end 2,5 minutter. Det passer jo godt. Det er altså vildt nok. Du går fra at være så sikker, og så usikker, og så sikker igen. Meget specielt. Jeg har ikke været usikker. Nej, nej. Jeg har været meget selvsikker. Men du har også været bekymret for at kunne nå det. Jeg var ikke bekymret for at nå det. Jeg har mest været sådan... Altså, jeg synes måske, det var lidt for lidt tid, vi fik. Ja. Vildt nok lidt for lidt tid. Altså, kunne du blive ved med at bygge? Det er fordi, mit fængsel, det er faktisk færdigt. Så jeg behøver ikke at bygge mere. Jeg har endda sat... jeg har nogen herinde allerede. Hvad? Fanget? Ja, der er indsatte. Hvad er det? Hvem er det? Ja, det... Okay, hvis jeg sagde det til dig, så ville det være snud. Nej. Overhovedet ikke. Jo, det ville jo. Nej. Så får du ikke nogen overraskelse, Jacob. Det ville være dumt. Ja, okay. Det kommer ikke til at ske. Simpelthen. Det lyder for vildt. Boom. Det er flot, det her jo. Jeg sidder og laver de sidste detaljer her. Og det var 7 minutter tilbage, siger du? Nej, 7 minutter. Wow. Der er 1 minut og sådan 10 sekunder. Okay. Er der andet, jeg lige skal have lavet? Boom. Ved du hvad, det er meget godt, det her. Der er plads til 2 mennesker i mit fængsel. Der er kun plads til 2? Ja, 2 mennesker. Ja, men var det ikke sådan... Det er jo et dårligt fængsel. Altså, burde der ikke være plads til flere, så? Det er sådan et fængsel. Altså, det er godt fængsel. Ud af jordblokke, eller hvad? Ja. Okay. Det er altså lidt spændende, Shady. Altså, jeg tror faktisk ikke, har jeg brugt noget jord endnu? Det tror jeg ikke, jeg har. Overhovedet ikke. Okay. Spændende. Okay. Jeg bruger noget jord. Kun lidt jord til at rette nogle huller, eller hvad? Jeg ved ikke, om du regner med, at man bygger grimt, bare fordi man bygger jord. Jeg bygger altså flot, Jacob. Nå. Okay. Blot ud af jord. Jamen, så er det jo meget godt, at der kun er 10 sekunder tilbage, Shady. 10 sekunder? Ja. Nemt? Easy peasy. Ja. Det er godt at høre, at det er easy peasy. Så, tiden er simpelthen ved at være gået. Er du klar nu, Shady? Jeg er klar nu. Perfekt. Men så er jeg også klar. Okay. Jeg er så klar. Perfekt. Hvor, ved du hvad? Jeg synes, du skal over se mit først. Ved du hvad? Det... Skal jeg se dit først? Ja. Så, jeg tænker, at du kommer hen mod din højre side af væggen. Ja. Okay, min højre side af væggen, det gør jeg. Lige med det samme. Okay, jeg stiller lige min inventory. Så er det så, du ikke lige... Yep, sådan op. Yep. Ja, velkommen til, Shady. Kom med over. Okay. Ja, her har vi fængslet. Hvad er det for et lokum, du har bygget her? Et lokum? Hvad mener du? Altså, det bliver... Er det et fængsel? Ja, det er jo et fængsel. Så porten her, så skal vi lige snakke med Søren. Hej Søren. Jeg har lige en turist, der lige skal med ind og se det her specielle fængsel. Han er også meget fascineret af. Du har ansat en? Ja, selvfølgelig. Har du ikke ansat nogen? Til at holde styr på det? Jeg vil sige, jeg tror, jeg har 20 mennesker sat ind, altså indsat. Men ingen, der holder styr på det? Okay, det lyder simpelthen for mærkeligt, Shady. Altså Jacob, i et sikkert fængsel behøver du ikke nogen, der har styr på det. Men lige, den skal lige... I et sikkert fængsel har du ikke brug for folk til at...
til at holde styr på det. Nej, selvfølgelig holde styr på det, fordi okay. der er styr på det. Det er meget sikkert jo. Ja, så har vi vi har vores første vagt her. Han hedder, det er bare en vagt. Vi skal lige se, hvad navnet skal lede. Det er Michael. Jamen, hej Michael. Jeps, det er Michael. Michael står simpelthen som vagt. Og så, altså, Jakob, fodrer du ham? Hvad mener du om, jeg fodrer ham? Han er på arbejde. Ja, han har ikke noget kød på kroppen. Nej, men det er jo fashion. Det er jo ikke fashion, det der. Det er totalt meget inde. Sådan en trend. Jeps. Det er jeg ikke helt enig i. Hunden. Ja, så er jeg hunden. Ja. Ja. Ja, det er Valde, og det er Sofus, og det her, det er Reben. Gunner. Nå, tæt på. Ja. Har du Gunner? Er det Gunner? Nej. Det er Lorenzo. Lorenzo, okay. Ja. Og hvad med ham her? Hvad hedder han? Jamen, det er jo... Det er jo Torben. Torben? Ja, det er Torben. Hvad er der med dig, at jeg ikke fodrer dine medarbejdere? Altså, er der ikke nogen kantiner eller noget? Nej, Teddy. Selvfølgelig er der ingen kantine. Og hvad er det, du har hen? Oh my god, du har simpelthen... Ja, nå, men så er der en sikkerhedsalarm. Hvis at den lyser, jamen, så er fangen jo ligesom på vej væk, ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det vil også være dårligt. Og så har vi ligesom sikkerhedskoden her. Giv mig lige to. Bum, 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 bum. Så. Kom igennem, Teddy. Oh, okay. Kom med ind. Så det, du siger, det var, den ikke virkede, sikkerhedskoden? En decoy, Jetty. En decoy, simpelthen. Jakob, hvad er det for noget? Okay. Ja, så kommer lige Magma-blokke her. Så har vi endnu flere vagter, og vores kære fisk, som har de her laserstråler. Det er meget smart. Det fungerer rigtig godt. Det er super smart at have dem. Ja, så hvis de formår at komme ud, jamen så er de jo sigtet på fra alle vinkler. Også opfra, simpelthen. Jeps. Okay, du er også folk. Hvordan kan de sigte? De kan jo ikke skyde der. Jo, de kan jo godt skyde imellem glasset her. Nå. Ja, det er testet. Okay. Simpelthen. Så er det jo bare... Så, du kan jo bare sætte dig ind, Jetty. Altså, jeg vil ikke i fængsel. Nå, okay, du vil ikke ind i dag. Du vil ikke ind i dag. Okay, fair nok. Men, der er noget andet med dig, kan man sige. Du kan godt lide sådan noget med fængsler. Hvad? Ja, har du mere, du skal vise mig her? Nej, lad os komme ud igen. Du smadrer tøren. Ja, selvfølgelig skal man ikke komme ud. Nej, man skal jo ikke kunne komme ud, jo. Det er dårligt, jo. Altså, når man først er inde, så kommer man ikke ud igen. Simpelthen. Nej, okay. Eps. Og du har ikke nogen... Hvor var helikopter? Der var ikke nogen helikopter. Ja, nede herovre. Nej, ikke på taget. Ej, hvad var det? Tror du, at man giver dem mulighed for at lave en flugtrute op på taget? I et moderne fængsel har man den altid på taget. Det ved alle en hverdag. Nej. Så er den jo overhovedet ikke sikker. Prøv at tænke, hvis der er en eller anden, der lige lander ovenpå, og så lige smadrer ned i væggen, og så hiver ham op. Bum, taget. Kan man det alligevel? Ja, nej. Fordi se, hvis du åbner der... Det kan sten imellem. Ja, men hvis du åbner der, så falder den jo ned, ikke? Kan du ikke se det? Så er man jo bare her, Jacob. Se, så kommer man ned, så hugger man lige, hvor? Der og der, og så kan de andre hoppe ud. Ja, og så... Prøv at se, der er vagter ligesom på begge sider. Og... Nå ja, og de kan nemlig godt nå herover bagved. Det kan de jo lige præcis ikke. Jeg det eneste, videre, Shady. Vi skal videre. Prøv at, jeg har haft en halv time til det her. Igen, et fængsel er jo aldrig fejlfrit, som du sagde. Jo. Nej, det var det, du sagde. Man kan altid videreudvikle. Ja, okay. Du kan bare se, hvor mange mennesker jeg har sat ind i mit fængsel. Hvor skal vi skal hen til din? Hvor skal vi hen? Ja. Jamen, hvor du er, du kan TP til mig efter. Nej, hvor du er, det finder du må godt følge med faktisk. Bare følge med. TP, okay. Yep. Hold da op. Ej, er vi på landet her? Velkommen til. Det her, det er mine parkeringspladser. Der kan du se, der er lige en sti ind her, hvor man kan gå op ad trappen. Men ellers så er der tre parkeringspladser. Tre parkeringspladser og en helikopterplads. Som ikke er på taget. Ja, det er fordi, at der er ikke lige nogen stier på taget. Det skulle man ikke lige. Nå, okay. Jamen, så, og så har jeg været så kreativ, at jeg har skrevet Shady's fængsel. Ja. Ja, og så hvorfor kan jeg høre køer? Kom indenfor, Jacob. Kom indenfor. Hvad er det her? Der er receptionen. Det er her, hvor man lige kommer ind og melder sin ankomst. Der er ikke lige nogen ansatte lige nu, fordi det behøver vi nemlig ikke have. Ja. Herover har vi samtalelokalet, så nu skal du ind, og så skal du aflyttes. Så sætter man sig ind i stolen, og så bliver man lige afhørt. Hvorfor har du været forbi den lokale hotdog-bod og sjoldet en hotdog? Det er mig, der står. Jeg skal lige vide det engang. Det er mig, der skal spørge dig om ting, ikke? Men jeg ved, du har stjålet den hotdog. Jeg har ikke stjålet nogen hotdogs. Nu må du lige holde op der. Nå, okay. Nå. Så kommer vi videre. Der er en lille gang her, så man kan stå og overvære, sådan, hvem end der er derinde og holde samtale. Og det er også vigtigt, at man skal kunne se over for receptionen og derovre, så de er klar til at hjælpe, hvis der skulle ske noget derinde.
helt sikkert. Ja. Der har vi isolation. Det her, du ryger ind, når det er, du ikke har opført dårligt, så kan du sidde på din lille stol, og det er den eneste plads, der er herinde. Okay. Ja, og så skal du bare... Du sidder der. Hvor lang tid må du være i isolation? Det er da ret trist. Er der så toiletter andre steder, eller hvad? Hvad kan jeg sige? Hvis man nu er dig, for eksempel, så sidder du måske i isolationen i hvert fald en uge. Uden toilet? Uden toilet. Så det er et problem, kan man sige. Men så det er måske derfor, der er så brunt herinde, hva'? Nej, så har vi celle 1. Der kan du se, der har været nogen her. Jeg tror, det var også dig, der sad herinde på et tidspunkt. Sætte, jeg har aldrig været i fængsel. Hvad er det for noget at sige? Det tror jeg, det er løgn. Der er celle 2 herinde. Wow. Hold! Ej. Der er mørkt. Ja. Og der har været mange mennesker herinde, kan du nok se. Det var dig, der også var herinde i en lang periode. Det er altså lidt klamt, at der er sådan kommet mug ind. Altså, det burde du måske lige få ordnet. Hvad havde du regnet med, når det køer? Altså... Hvad? Fængsel for dyr? Ja. Ej, hvorfor hedder... Du har været herinde, jo. Ej, hvad er det her for noget? Du kan sige, at de er også gået tisset. Hvorfor har du lavet et fængsel for dyr? Altså, okay, du sagde ikke, at det skulle være et fængsel for mennesker. Nu må du lige... Du må lige være lidt mere præcis med, hvad du siger, Gørs. Fordi det er jo et dyrefængsel. Man skal jo ind og snakke med dyrene. Hvem vil... Ej, stakkels dyr. Hvem lader dyr komme i fængsel? Det var derfor, jeg sagde, at du havde været i isolationen og sådan noget jo. Hvem gider... Ej, det er jo nærmest synd at lave et dyrefængsel. Men du er jo stakkels dyr. Nej, det er jo ikke mig. Det er jo bare nogen, du har navngivet efter mig. Ja, det kan jeg ikke gøre for. Jacob, det er dig. Jeg synes, det er synd. Ud, slip fri, dyr. Nej, slip fri. Du må ikke slippe dem fri. Så. Nej, nej. Så. De har ikke fortjent at komme fri, Jacob. Hvad? Nej. Kom så. Stop. Stakkels dyr. Nej. Ud, nyd verden. Du flygter fra fængslet. Ja. Nej. Det var godt. Jacob. Hvad? Altså, du ved godt, når man slipper dyrene fri, så er vi nødt til at komme ind igen på en eller anden måde, jo. Ej, Teddy. Det der skal jeg simpelthen ikke se på. Puh. Okay, så du har... Altså, Shady, jeg synes altså, det her, det ligner lidt mere en politistation end et fængsel. Altså, hvem har et samtalerum inden og isolation? Isolation i et fængsel? Det har jeg i mit fængsel. Prøv at se, hvis man ikke opfører sig ordentligt. Ja. Ja. Og du ved godt, her der er ikke en politistation med til. Det var der ikke til dit heller. Nej, selvfølgelig er der ikke en politistation. Jeg har lavet et fængsel. Jeg har ikke lavet en politistation. Ja. Men man er også nødt til at kunne have en samtale inde i fængslet. Ja, mit er jo det topsikreste. Det er jo for de mest farlige mennesker. De har jo ikke brug for at snakke med... Det er det her også. Du kan bare se dem, der sidder den her. Jamen, de er jo lige... Ja, de fleste er sluppet fri. Hvis det, hvorfor det er det, fordi, du smadrer min mur. De er jo ikke særlig farlige. Det er harmløst, dem her. Er du klar over, hvor farlige de... Prøv lige at se navnet på dem. Du skal simpelthen ikke sige, at jeg er farlig. Hvordan kan jeg være farlig? I hvert fald, Shady, vi har lavet to forskellige, meget forskellige fængsler. Og vi skal have fundet ud af, hvem der egentlig har vundet den her fattig, eller noob versus pro, eller fattig versus rig. Jeg ved ikke, hvad vi kalder den endnu, men det er i hvert fald det for den her video. Og hvis du ønsker at se mere byggekonkurrence med Shady, og alt det der, så... Nej, jeg har ikke lavet et ord. Nej, vi har trukket den så langt, Shady. Du er nødt til at komme med det. Okay, skal jeg komme med ordet? Ja. Okay. Ordet er vandpyt. Vandpyt. Okay. Jeg stiller ikke nogen spørgsmålstegn til det. I hvert fald skriv vandpyt, hvis du har set videoen helt til nu. Og så gå ned og tryk subscribe. Og så er der altså en video på skærmen lige nu, som jeg synes, du tryk på. Ja, tryk på den. Ja, præcis. Lyt til, hvad Shady siger. I hvert fald, vi ses.